Når renseanlægget i Egå har behandlet spildevandet for 120.000 mennesker i Aarhusområdet, ender det her i åen. Spildevandet ankommer til renseanlægget, hvor det pumpes op til restene, hvor de største dele, som blandt andet bind og toiletpapir, fjernes. Det kommer igennem restegodspressen og ender i containerne som disse, der bliver kørt væk. På det næste stadie bliver sand og fedt taget fra. Når det er sket, ender vandet i store tanke med bakterier og ilt. Bakterierne spiser en del af affaldsstofferne, og det er også her, at de fleste medicinrester bliver fjernet. Det slam, der falder til bunden i disse tanke, pumpes op i en stor container og kan herefter bruges i landbruget. Tankene er 6 meter dybe og behandler spildevandet på forskellige måder. For eksempel skal vandet også igennem en kemisk behandling, hvor blandt andet fosfor fra rengøringsmidler fjernes. Resterende fedt og skidt, der flyder ovenpå, tages væk, og herefter løber vandet videre til sandfilteret, hvor de sidste urenheder sorteres fra. En gang i døgnet skylles sandfilteret, og det vand, der bliver brugt til det, skal igennem hele systemet igen. Når vandet har været igennem det 3 meter dybe sandfilter, skal det til allersidst igennem iltningstrappen, og så bliver det lidt ud i naturen, hvor det løber sammen med Egå. Det er nu 1,5 døgn siden det ankom som spildevand til Egå renseanlæg.